Hej, jeg har valgt at tale om solsystemet og astronomien bag. Og vi starter fra en ende af med solen, som er det inderste i vores solsystem. Solen er kilden til alt liv. Uden den vil vejrforhold, såsom vind og regnvejr, slet ikke forekomme på jorden. Solens overflade er rigtig varm, og den kan nå op på hele 5.500 grader Celsius. Heldigvis er vi omtrent 150 millioner kilometer væk fra solen, så vi kan stadig godt nyde godt af solens lys og varme. Man mener, at solen blev dannet omkring 4,5 milliarder år siden i en gassky sammen med resten af planeterne. Udover jorden udgør solsystemet 7 andre planeter og en masse asteroider og sådan, men alligevel udgør solen 99% af solsystemets masse. Og vi går så videre til den første planet i solsystemet, som er Merkur. Man vil kunne beskrive Merkur som en øde stenørken med en masse krater. Der er ikke særlig rart at være, da temperaturerne når helt op på 450 grader om dagen og ned på minus 170 grader om natten. Det skyldes, at der ikke er nogen atmosfære på Merkur, og netterne også er ekstra lange, da den roterer ekstra langsomt. På grund af, at der ikke er nogen atmosfære, der er heller ikke noget vejr, det vil sige, at der er ingen vind, det er aldrig overskyet, men vi ser til gengæld også rigtig store temperatursvingninger. Og vi går så videre til solsystemets anden planet, Venus. Men en vejrudsigt på Venus ville kunne lyde på overskyet med koncentreret svovlsyre. Det var ikke lige det, jeg mente at sige. Det, jeg mente at sige var, at der er som sådan atmosfære og vejr på Venus. Skyerne består bare af koncentreret svovlsyre, og på grund af drivhuseffekten ligger temperaturen på en konstant 450 grader. På trods af disse barske forhold bliver Venus alligevel kaldt jordens tvillingeplanet, blandt andet fordi de har nogenlunde samme størrelse og samme grundstoffer. Og man mener faktisk, at før i tiden havde Venus en lavere temperatur, oceaner og så dermed også muligvis former for primitivt liv. Yes, så nu er vi nået til vores hjemplanet, Jorden. Jorden er som sådan ikke anderledes i forhold til de andre planeter. Det er mere dens placering, der er anderledes. Vi ligger i det, vi kalder solsystemets smørhul, det vil sige lige nøjagtigt langt nok væk fra solen, til vi kan have en atmosfære, flydende vand på overfladen. Solen har desuden en stor virkning på Jorden, i og med at vi ikke vil kunne have dyre- og planteliv. Og månen har også en rigtig stor virkning i det, at påvirker med tidevand, som har en stor indflydelse på vores oceaner. Så er vi nået til Mars, og Mars er den planet, der minder allermest på Jorden. Jeg mener at sige, at Mars minder meget om Jorden, fordi at den har bjerge og sletter og blæsevejr og is på polerne, men det er altså også der, det holder op. Nu er Mars bare en gold ørken, hvor det røde sand dækker det hele. Dog er der tegn på, at der har været flydende vand på Mars, og at Mars måske også har en varmere fortid, hvor der kunne have været liv. Der så også er liv nu, det ved vi ikke, men vi har sendt med en masse sonder sted til Mars for at undersøge. Så er vi nået til den største planet i vores solsystem, som er Jupiter. Jupiter er 318 gange tungere end Jorden. Det er en gasplanet. Forskere har fundet ud af, at størstedelen består af lette gasser, som er brint og helium. Og de farvestrålende striber, man kan se på billeder af Jupiter, består af forskellige gasarter. Der er vinde på Jupiter, ligesom på Jorden, som går fra øst, vest og omvendt. Det er også sådan, at striberne opstår. I strækningerne mellem to striber kan der opstå hvirvelvind og lokale storme. Den største af disse hvirvelvinde bliver kaldt den store røde plet, som er mange gange større end Jorden. Den har astronomer observeret i 350 år, og dermed den længstvarende storm, som vi kender til. Jupiter har desuden det kraftigste magnetfelt, 14 gange større end Jorden, som forresten er solsystemets andet kraftigste.
Så er vi selvfølgelig nået til Saturn, og man kan ikke snakke om Saturn uden at tale om det imponerende ringsystem, som er det største i hele solsystemet. Det består af små is og stenklumper, og uden for ringsystemet finder vi Saturns mange måner, hvor Titan så er den største. Saturn er en gasplanet, som ligesom Jupiter består mest af brint. Den er dog mindre end Jupiter, men alligevel 100 gange tungere end Jorden. Vi er så nået til den såkaldt roligste planet i solsystemet. Der er ingen storme, og der er omtrent også den samme temperatur året rundt, og det er selvfølgelig Uranus, jeg taler om. Uranus er en såkaldt isgigant. Den har ingen fast overflade, men den adskiller sig fra for eksempel gasgiganterne Jupiter og Saturn ved at indeholde flere tunge grundstoffer, hvor en stor del af dem så er is. Uranus adskiller sig også fra de andre planeter, fordi den ruller rundt om solen. De andre planeter roterer med en akse, der er mere eller mindre lodret, mens Uranus roterer med en akse, der ligger ned. Uranus har også et ringsystem. De er mindre tydelige, da det er mørke partikler, der opgør. Og vi er så nået til solsystemets sidste planet, som er Neptun. Neptun er en isgigant, hvor vi kan finde nogle af de kraftigste storme i hele solsystemet, som kan vare op til 10 år. Og nogle af solsystemets kraftigste vindhastigheder er blevet målt på Neptun. Energien til alle disse storme kommer fra Neptuns indre, som udstråler dobbelt så meget energi, som den modtager. Det var så det, jeg havde om solsystemet.